Jeg vil fortælle om eksistentialisme. Væren i sig og væren for sig. Sartre han havde den opfattelse, at væren i sig, det er ting. Altså selv ting har en essens. Essensen er, hvad der gør den ting til, hvad det er. Og han mener, at mennesker, de har væren for sig. Altså, mennesker har også en essens. Men de er ikke grebet af den, altså de er ikke under den. De gør sig til, hvad de vil være. Og du kan være den, du vil være. Altså, hvis man tager Kierkegaard, for eksempel. Hans stadielære, den siger, at man går fra, at man er spidsborger, altså man er ligesom alle andre. Man er et tandhjul i det store ur. Du er ikke andet end en lille tandhjul. Dernæst, så kommer du hen, så kan du blive enten etiker, æstetiker eller religiøs. Æstetikeren, det er der, hvor man er kommet videre, end at man bare er ligesom alle andre. Det er dog ikke positivt, fordi æstetikeren giver bare op. Den er opgivende over for livet. Ingenting har en mening alligevel. Så er der etikeren, som laver sin egen mening, som lever efter, hvad han selv mener, der er rigtigt. Han tager sådan lidt, hvad kan man sige, humor på, hvad det vil sige at være i live. Og så er det den religiøse. Der hvor du når til, at du ved, Jesus Kristus var på jorden som menneske. Du lægger alt, du er, over i hans hænder. Og derfor opnår du også tilgivelse. Og her kommer vi til Camus. Tilværelsens absurditet. Alting er jo dømt til undergang. Vi ved, at om 8 milliarder år, der vil der ikke være noget som helst spor af, hvad vi har været. Du har ingen, hvad kan man sige, du har ingen grund til at leve, hvis du tænker som nihilist. Det hele er jo ligegyldigt alligevel, fordi vi skal jo dø alligevel. Der siger Camus, at vi skal selv danne os de værdier at leve efter. Altså vi har kun den tid vi har, så vi skal leve livet, imens vi er i live. Her kan vi så også perspektivere til Nietzsches slavemoral og herremoral. Herremoralen, det er personer, der har magt. De har skabt sig nogle værdier, som de ved, der er de rigtige for dem, fordi de er de stærke. Det er dem, der bestemmer. Så er der slavemoralen. Slavemoralen, det er når det er, at du ikke er stærk nok til at leve dig op til det, som dem, der har herremoral er. Derfor så siger du, hvis jeg ikke har de værdier, som de har, så har jeg nogle andre værdier. De gør så sådan, at mine værdier de er gode, og jeres værdier de er dårlige. Det du laver har han så haft som en svaghed før. Det bliver sat som en styrke. Og i forhold til tilværelsens absurditet, der vil du jo kunne sige, at herremoralen, det er dem, som siger, at de laver deres egen værdier. De giver tilværelsen mening. Vores slavemoral, det er mere dem, som der går i ligesom alle andre. Det er ligesom Kierkegaard. Du er spidsborger. Det er slavemoral, du har der, fordi du har ikke, hvad kan man sige, du har ingen grund til at lave dine egne regler. Eller dine egne forudsætninger, fordi du er måske ikke stærk nok til at kunne køre efter, hvad de andre de gør. Så derfor siger du, jamen når jeg er ligesom alle andre, så er jeg jo også god. Så er der dem, som der ikke er som de andre. De er dårlige, fordi de går uden for systemet. Så er der Sisyfos-myten. Og det er Camus, der har lavet det. Sisyfos han blev straffet med ligegyldighed. Altså han blev straffet af guderne, og hans straf var, at han skulle skubbe stenen op ad bjerget, hvorefter den bare ville falde ned igen.
så skulle han gøre det igen og igen og igen og igen og igen, og hver gang der ville han vide, at det ville ryge ned. Egentlig så burde han dræbe sig selv, hvis man tænker over. Han har jo ikke nogen mening i livet. Der er jo ikke nogen mening i det arbejde, han laver, men han skaber sin egen mening. Derfor dræber han ikke sig selv. Han skaber en mening med, at han skubber den op, for det kunne jo være, at den her gang, der faldt stenen ikke ned. Det kunne jo være, at den her gang, der blev den deroppe. Det gør den ikke. Den falder ned hver gang. Men han skaber sin egen værdi og siger, der er en mening med det, jeg gør. Det er der, hvor Nietzsche han siger, at når vi kommer der til overmennesket, så har vi accepteret af alting. Det er ligegyldigt. Men vi laver vores egne værdier. Vi kan komme til en accept, hvor der vi siger, jamen om 8 milliarder år er alting væk. Derfor skal vi ikke bare give op og dræbe os selv. Vi skal gøre, hvad vi kan for at få det bedste ud af vores tilværelse, mens vi er her. Og skabe vores egen værdi, hvilket overmenneske gør. Så har vi eksistensen, som går forud for essensen. Det er Sartre, der har fortalt det. Altså, vi er ikke ment til noget, som jeg fortalte før tidligere. Vi er ikke nogen forudbestemt mening. De valg, som du træffer, det er dem, der gør det til, hvad det er. Altså, eksistensen går forud for essensen. Det vil sige, den du er, gør forud for, hvad du er. Måske er du et menneske, det kan du ikke ændre på. Men du kan ændre på, hvad du gør, der er menneskeligt. Altså, der er ikke nogen forudbestemt plan for, hvad vi er. Vi er dømt til frihed. Altså, lige meget hvad, så er det os selv, der bestemmer, hvad vi vil med vores liv. Og det er de ting, der gør, der definerer, hvad vi er og hvem vi er. Så har vi den eksistentielle tidsopfattelse. Den normale opfattelse af tid er, altså, du har datid, nutid og fremtid. Tingene, de går fra aktion til effekt. Hvor den eksistentielle tidsopfattelse er anderledes. Den er mere som en snoet ledning, ligesom en gammeldags telefonledning. Den går således. Fremtiden er påvirket af datiden. Altså hvis du får en idé lige nu, så fører du den ud i livet i fremtiden. Men ideen, det er jo noget, du har fået i fortiden. Det er jo noget, der er skabt af noget, du har tænkt på tidligere. For eksempel så, hvis du får en idé om, ved du hvad, jeg skal have gjort noget ved alle skolers stole. Så er det jo noget, du har tænkt dig at gøre noget ved i fremtiden, men det kan være fordi, du er ind med at sidde på en eller anden dårlig stol i din folkeskole. Så derfor er fremtiden påvirket af fortiden.